Okay, jeg tager det og skriver hele tiden. Jeg hedder Alex 308. Hej Alex, wow, du ser fantastisk ud. Jeg har nogle seje gaver til dig. Så vælger jeg den der. Det er jo lige det samme. Psycho. Se. 200. En stol. Altså. Igen. Ja. Yeah. Den her vælger jeg. Ja. Altså min overmorgen. En gave. Men det tager altså lidt lang tid, den her film, ikke? Fordi jeg skulle også det der skrive, prøve lige noget at skrive, og så skal jeg lige til alle de her giver, så jeg får penge, dumme penge. I kan bare stoppe nu. Og se næste kapitel. Jeg skal først tage alle de her lortemønter. I kan godt lade være med at se på, hvis I vil gå mere. Down, da, down, da, down, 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 down. Bam, ba, bam, ba, bam, ba, bam, ba, bam. Down, da, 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 da. Oh my god. Se. Jeg kan få en fritøj eller min seng her. Nej, jeg tager en seng. Nej, jeg vil have pommes fritter. Nu skal give mig en autograf. Det bliver faktisk meget nu. Wow. Mine mønter, de lugter. Mine mønter, de lugter. Vupti. Nej, det er godt nu. Nej, ikke lige nu. Jeg skal først have alle mine lortegaver. Nej. Lyt med dine kræfter. Jeg skal have lidt træt af at filme. Du kan bare se mig i filmen. Lige før var jeg træt af at snakke. Jeg skulle bare snakke hele tiden. Bare. Men nu er jeg bare glad for at snakke. Næste kapitel. Mit show. Alexanders show. 308. Farvel. Hej, ha' det godt. Smukke movie stars.